Okay, det skal du da have lov til. Og inden vores kære politikere smutter helt væk, så kan du hilse dem inde på Christiansborg og sige, at vi ikke ønsker, at vores skattekroner skal bruges på at springe små børns hoveder i luften. Free Palestine. I dag har jeg hende med mig. Hun er deroppe. Hun fik 335 kugler skudt imod sig. Og det sidste, hun sagde til sin mor, da hun var i akutlinjen, det var, hun stoppede med at snakke, og hendes mor siger til hende, hvorfor siger du ikke noget, skat? Og hun siger, der kommer blod ud af munden på mig. Og hendes mor siger til hende, jamen så tør det af. Og hun siger, det har hun ikke lyst til, for så gør hun hendes trøje beskidt. Og det var det sidste, hun hørte fra hende.